Velkommen til Hostrup, en af kommunens højest placerede landsbyer. Landsbyen, der har sine egne bjergveje og er kendt af cykelturister over hele Fyn. Hostrup er opvokset midt i geologien, med Trebjerg som et Fyns tredje højeste punkt, og dronning Margrethes udsigt med den gratis panoramakikkert. Hvor der er bakker, er der også kildevæld. Her springer kildevældet til Byge Bæk, som løber ud i byens øvre branddam. Byge Bæk er desværre blevet rørlagt, men løb oprindeligt langs denne her kærlighedssti ned til Pilefrå. Byge Bæk løb oprindeligt som en åben rende langs bygaden ned til syd for det, der nu skal være byens centerplads. Lige her var byens oprindelige mølledam, som var forbundet med Byge. Mølledammen forsøges genetableret på dette område syd for kirken. Mølledammen skal modificeres, så der bliver en version 2016, som ligeledes vil være med til at afhjælpe de afvindingsproblemer, som er i Hostrup. Dette projekt vil færdiggøre udviklingsrådets strategi om at placere information om geologi og landsby netop her.